nok brysten, men det rammer ikke, han rammer til halvvejs i den. Det er derfor igen, garanteret. Samme sted som de sidste 2 gange, Olin. Jeg skal have pakken åben. Ja, de er på vej. Må jeg låne en karabin? Crunk ain't dead. Det er lige hen over skælden. Du kan bare rykke op til min. Bare ryk derop. Så kan du virke derovre af. Fejl, fejl! Gentag! Ja, jeg har det! Føler du, der er nogen derovre, eller hvad? Ja, jeg er bange for, at der er nogen der. Stop, stop! Ja, RPG oppe! RPG oppe, lige der! Kom med det høje træ! Du kan ikke komme ud af kassen! Er du klar? Er du klar? Ja. Jeg skal lige have den her sendt ud. Din arm er ikke så fri, som den plejer at være. Støt, støt! Støt, støt! Fejl, fejl! De skyder igen! Ned, Lasse, ned! Uld! Ja. Det har aldrig været så pres. Der bliver skudt derfra! Vil du herover sidde? Det er fint. Jesper! Jo! Dernede, tag din gamle stilling. Hvor ham der simpelthen dybt hen. Ja! Men du kan fire den herop! Stik side 20 meter har vi haft kvæl ind over. Jeg har droppet en håndgranat, der er roligt. De fucking gør det. Kender side cirka 100 meter i hegn. Samme sted som en skyder. Klar til at sigte! Og Jonas, er du klar? Der er kvæling lige nu! Kom nu! Filmen, har du følt? Høj! Ned i levende hegn! Der var ned i levende hegn! Ned i levende hegn til venstre for compoundet! Skyd, skyd! Vi skal være opmærksom på ryggen og på venstre side, når de åbner derude. Mads, du siger bare til, når du vil have den her igen. Ja! Fejl, fejl. Jo! Jeg har ikke skud herfra på det hegn her. Der Ja. kommer ned mod os. Ja, jeg tager det nu. Bare lige selv opmærksom nu, Lasse. Ja, har det. Enig. Ja, er vi klar? Det skal bare høstes i stykker. Støt, støt! Peter, afsted! Ja, det har jeg også selv. Fejl, fejl! Ja! Ja! Skal han plukke eller løb? Fortsæt! Fortsæt! Kom!
Helt ned i byen! Set! Ja, tak! Ja, vi er hernede.